Så det er her, det er first vlog. Number one vlog. Er så sød skat, du kørte forkert? Ja, Johan, du kan bare lige... Nå, jeg er forkert! Det gik kraft, der var ikke for mening, ikke? Du kunne bare køre ned, så... Det er ud af sten, som er tændt på fucking havnen. Og så vælger jeg at gøre den her vej. Nå, jamen, de står jo og diskuterer, så kan jeg jo så gå herop, men så må de jo så finde ud af, hvad de laver jo. Men vi har tænkt os at gå ud af mod stranden herude, langt ud af, og så vil vi tage nogle billeder. Moody han har også et, Moody han har også et kamera, så vi går ud og tager nogle pæne billeder, selvom det ser sådan lidt tåget ud og sådan noget, så... men for helvede, sådan der. Hvad har du lavet? Vi går derudaf. Please tør mig at grine, men det er selvfølgelig mig bare dum. Mere end jeg er i forvejen for helvede. Mikkel, føler du dig ikke dum i tiden? Jeg troede, du var sådan ligeglad med, at folk synes, du er dum, fordi det måske du snart vente dig til. Nå, men vi er på vej ud. Vi ser, hvor langt går vi ud, sådan siger jeg bare, så langt ud som muligt, eller hvad? Så langt vi kan komme. Så, ja okay. Indtil vi falder ud af muligt. Så klokken den er... Altså, jeg har husarrest, vi skal ikke for langt væk. Den er 9.13. Klokken er 9. Nu må du op fra dig. Vi er sådan okay langt ude, vi er sådan ved at stoppe lidt, fordi at, det bliver sådan lidt besværligt. Og kom videre. Her der har vi Johan. Så har vi Moody. Bad cave! Ba-ba-da-ba-da! Tak. Det er ikke Star Wars-trilogien det her. Endnu. Jeg tænker, vi pakker vores shit sammen her, og så så hopper vi lidt videre, og så ser vi, hvad klokken bliver, og så vi er på vej tilbage til vores cykler, det er lige herhenne, og så cykler vi hjem til Moody, og så havde vi tænkt os at redigere den her vlog her, og så lægge den ud. Jeg håber, I kunne lide den her vlog her, og så ses vi forhåbentlig en anden gang. Like og subscribe, det vil virkelig hjælpe mig ud, fordi jeg vil gerne vlog every day. Så det ses. Peace out. Peace out. Peace out. Yo. Yo, bitch. Woo.